I vores opgave har vi valgt at lave en dokumentar. Vi har valgt problemformuleringen, der hedder: hvilken effekt har hinduismen på Indiens udnyttelse af Gangesfloden og de hellige køer? Normalt, når man bruger en naturvidenskabelig metode, opstiller man først en hypotese. Derefter finder man ud af et forsøg, der kan hjælpe med at afkræfte eller bekræfte hypotesen. Problemet med vores emne er, at vi kun kan lave en arbejdshypotese, da vi ikke kan lave et forsøg eller tage til Indien og undersøge, om vores hypotese er rigtig. Vi prøver derimod at læse nogle tekster, der kan besvare vores hypotese, som kan opfattes som naturvidenskabelig tilgang. Vi har en hypotese om, at hinduismen hindrer udnyttelse af ressourcerne i Indien. Vi bruger den hermeneutiske metode til at se på hinduismen udefra. Vi fortolker også på religionen ved at finde ud af grundene til den modstand mod udnyttelse af ressourcer og prøve at finde en løsning på problemet. Vi ser ikke meget på religionen indenfra, da vi ikke læser og fortolker nogle tekster fra Vedaerne, men vi finder andre tekster, der fortæller noget om hinduismens holdning til de hellige køer og Gangesfloden. Vores problemstillinger vil blive præsenteret som et interview i vores dokumentar. Indien. Et tropisk ferieparadis midt mellem Bangladesh og Pakistan. Jeg befinder mig i Delhi, nær den hellige flod Ganges. En sand drøm, eller... Jeg har talt med 2 lokale kvinder, hvor den ene er ekspert i hinduisme, og den anden er ekspert i miljø, landbrug og ressourcer. Jeg har spurgt dem om, hvordan det egentlig er at bo i et land med en befolkningstæthed på 328 indbyggere per kvadratkilometer i forhold til Danmarks 126. Jeg har valgt at lægge fokus på udnyttelse af Gangesfloden og de hellige køer, der går frit rundt på gaden. Hvilken betydning har Gangesfloden for inderne? Men altså, Gangesfloden har en meget stor betydning for os hinduer. Det er jo der, vi begraver vores døde. Vi brænder dem på bålet, og så smider vi os mod floden. Og vi mødes også flere millioner pilgrimme nær Allahabad til rituel badning i floden. Ja, altså jeg er enig i, at Gangesfloden er den vigtigste flod i Indien, men ikke kun på den religiøse side. Floden er 2510 km lang og afvander den mægtige Gangeslette, og med sine frugtbare aflejringer, så gøder den også frugtbare, tætbefolkede områder omkring floden. Og vi kan også sagtens bruge floden til at lave vandkraft, og så derved danne elektricitet. Og når Indien er så overbefolket, som det er, så har vi brug for mere elektricitet, og det vil vi sagtens kunne få ved at udnytte Ganges. Men der kommer hinduismen lidt i vejen, fordi at floden er hellig. Hvilken betydning har køerne for inderne? Jamen altså, koen den er jo hellig, og det er den specielt på grund af, at den vil symbolisere det gode og det frugtbare hos en kvinde. Og det er jo også på grund af disse moderlige egenskaber, at den ligesom er hellig. Altså, man må jo ikke spise køer i Indien. Det er forbudt for hinduerne i hvert fald. Nogle siger, at det er så en reaktion på de bøfædende muslimer, der engang prøvede at invadere Indien. Men det er jo selvfølgelig bare en myte. Køerne de går ofte frit på gaden, og det skaber også mange problemer i trafikken selvfølgelig. Fordi det er et helligt dyr, og hvis man kører ind forbi en ko og sådan noget, så skal den jo stoppe. Altså man skal stoppe før, at koen ligesom kan komme forbi. Ja, altså jeg er enig i, at de er hellige selvfølgelig, men de skaber rigtig mange problemer, som der også bliver sagt. De går rundt omkring frit i gaderne, og mange af de her køer er rigtig underernærede og syge, fordi de spiser affald og skraldespandene, og det er mange gåder, hvorfor at noget, der er så helligt for os, ikke bliver passet bedre på. Det skaber rigtig mange problemer, det skaber rigtig meget trafik og forurening, og deres afføring ligger rundt omkring i gaderne, og det er jo heller ikke sundt for hverken for miljøet, men heller ikke for de mennesker, der lever tæt i byen. Og der er mange, der snakker om, at køerne så skal samles i særlige reservater, hvor de så også bliver passet bedre på, de her reservater ligger så ude for byen, og det kunne være med til at løse rigtig mange af de problemer, der er, som køerne skaber inde i byerne. Hvorfor hindrer hinduismen udnyttelse af Gangesfloden? Jamen altså, vi bruger jo floden til vores døde, og så vil det jo være rigtig ubelejligt, at under en ceremoni vil der pludselig stå et vandkraftværk og var virkelig larm, så vi kunne gøre noget som helst. Ikke? Altså, vi har jo igen i hinduismen en forestilling om, altså, at det hele skal være naturligt. For os, så det materialistiske, det spiller ingen rolle. Altså, og vi går ind for, at man virkelig skal udnytte turen på en god måde, så man ikke kommer til at udnytte den for noget, der ikke er naturligt. Altså, hinduismen går også ind og hindrer udnyttelsen af Gangesfloden på den måde, at hvis vi nu satte et vandkraftværk op for at skabe elektricitet, så vil de her ceremonier faktisk skulle gå ind og ødelægge vandkraftværket, fordi at der er så meget fattigdom i Indien, så de her
lig bliver ikke brændt helt til aske, så det vil faktisk være ligdele, der stadig flyder i vandet, som kan gå ind og sætte sig fast i vandkraftværker og ødelægge det på den måde. Samtidig så under de her ceremonier bliver der også brugt offergaver og dødsgaver, som f.eks. elfenbenspiber, som bliver smidt ned i vandet som gave, så de døde kan få med på deres rejse, og de kan også gå ind og sætte sig fast. Er inderne på vej til et kompromis eller en udryddelse af traditionerne? Jamen altså, inderne, de ved jo godt selv, at de er nødt til ligesom at følge den her udvikling. Altså generelt så er de meget gode og positivt stemt over for den her udvikling, fordi at de ikke sådan ligesom har et overhoved til at skulle følge, altså hvad der ligesom er præcis rigtigt og forkert. Og derfor kan de jo sagtens følge det, og man kan også se, at for eksempel inde i byerne, de er meget gode til at gå på kompromis med tradition og modernitet. Og ude altså helt ude på landet kan man stadig se hinduer, der lever som de gjorde for i hvert fald 100 år siden. Problemet er, at der er så stor forskel på rig og fattig i Indien, at det kan godt være, at vi har et rigtig godt kompromis kørende inde i byerne mellem de hellige køer og en industrialisering, der svarer til Vesten. Men ude på landet, der er der simpelthen ikke mulighed for, at de kan følge med i den udvikling i samme hastighed som resten af Indien. Så vi risikerer, at dele af Indien sidder fast i et traditionelt samfund. Samtidig så må vi også erkende, at på punkter som hellige køer, så hvis vi vil følge med på verdensmarkedet i den globalisering, der foregår i resten af verden, så bliver vi nødt til at sætte vores traditioner lidt til side. Men vi kan også sige, at hinduismen ligger så langt tilbage i vores rødder og er en del af vores nationale identitet, så det er ikke engang en mulighed at skulle udrydde de her traditioner, men vi må overveje, om vi ikke skal nøjes med at dyrke religionen på bestemte og afgrænsede områder. Altså sådan noget med Gangesfloden for eksempel, der bliver vi jo også nødt til at på et eller andet punkt at tage noget udvikling ind i den, fordi hvis vi bliver ved med at have ceremonierne og smide halvt afbrændte lig ned i, så forurener vi floden rigtig meget, og det er meget tæt befolkede områder, der lever omkring floden, og hvis vi forurener floden, så får vi også meget dårlige afgrøder, og landbruget bliver rigtig dårligt omkring floden, og så ender hinduismen med at ramme os selv igen. Hvilken effekt på miljøet vil det have, hvis alle levede som inderne angående spisevaner? Altså inderne, de har jo en forholdsvis sådan levestil, at mange er delvis vegetarer. Og som tidligere nævnt, så har Vesten jo også den, at de producerer en hel masse dyr bare for at spise dem. Og det gør jo også, at de udleder en hel masse metangas og CO2. Og det er jo bare, at bruge så mange ressourcer på, det er lidt spildt på et helligt dyr. Ja, altså generelt så vil vi kunne mindske de her klimaforandringer rigtig meget ved små ting. Hvis vi ikke spiser kød, så vil der ikke være behov for, at vi lavede så høj kødproduktion. Det vil sige, at der vil også være meget mindre CO2 og metangasser, som er nogle af de gasser, som er med til at ødelægge klimaet rigtig meget. Amerikanske forskere har lavet beregninger på, at hvis kødforbruget i Vesten blev reduceret fra 1400 gram kød per person om ugen til 70 gram oksekød og 325 gram fjerkræ per person om ugen, så vil klimaomkostningerne faktisk blive halveret. Der vil samtidig blive frigjort et landbrugsareal, der svarer til 1,5 gange USA's størrelse. Et areal, som vil kunne blive brugt til at dyrke vegetabilske fødevarer i stedet for foder til husdyrsproduktion. Hvis vi reducerer produktionen af animalske fødevareprodukter, så vil det ikke kun gavne klimaet, men vi vil også kunne sikre, at vi i fremtiden kan brødføde en stigende befolkning på global plan. Ud fra dette kan vi se, at hinduismen hindrer udnyttelse af vandkraft i Gangesfloden, fordi den er hellig for dem. Elektriciteten, som Gangesfloden kunne have lavet, bliver ikke udnyttet optimalt, og der er måske mange indere, der ikke får strøm. Fordi de begraver deres døde i floden, er det med til at forurene, men også samtidig er det med til at ødelægge den omkringliggende natur. Ud fra det kan vi konkludere, at hinduismen hindrer udnyttelse af elektricitet fra Gangesfloden og er også med til at forurene. Køerne kommer inderne nok aldrig til at spise, fordi de har den religiøse betydning for dem, som den har. Koen er med til at skabe meget trafik i byerne og også med til at forurene. Fordi at inderne ikke udnytter de ting, som koen kan give dem, går de frit rundt på gaden og spiser skrald, hvilket gør dem syge og underernærede. Men må ikke vi fremover kommer til at se et kompromis mellem det traditionelle og det senmoderne samfund?
ತುಳುಕ್ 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 ತುಳುಕ್